Snipers, soldiers, and just come forward to What, that's like different? I was sindssygt flot. Hjælp 1000 mennesker. Nej. Nu sidder du sådan lidt. Jeg har aldrig set noget lignende. Jo, det skal vi. Det er det sammen meget godt op der. Se, det er sådan en åbning. de her fave. Ja. Ej, det var mennesker. Ja, hvor var de henne? De gik op på de der, se, hvor de går. Nej, prøv lige at se. Hvad er det? Prøv at se. Det er det. Bussen, mand. Prøv lige at se vandet herovre, Marie. Marie, prøv lige at se, hvor tæt vi er. Ja. Hvis ikke han drejer ind nu, så kører han direkte ud i vandet. Ja, det gør han faktisk. Så der, hvis han ikke drejer. Lad nu være med at sige det til Marie. Åh, ja, ja. Ups, det var ikke. Det var funny. Han var også med tæt på, han var. Prøv at se, han skal skråt op for at få den op. Nej, hvor er du bladet? Ja, det skal han. Det skal ikke få den op. Skal han ikke få den op? Han skal til at tage fat. Se bare en fag. Skal vi gå ud og skubbe? Så der er også en designtaxe. Sjovt pide. Sjovt så færdig at sige. Her tirsdag. Kom, nu kommer de. Prøv at se bæveren. Nu kommer de. Leon, Så går det løs. prøv at se bæveren. Morfar, nu går det løs. Vi er nødt til Ja. for sikkerhed. A lot of people come on. Ja. På vinduerne. De kommer jo ikke hen til bilen. Jo, de gør. Til at stå lige rundt omkring. Ja. Er det ikke sådan? Prøv lige at se, hvor mange kommer. I don't know. Hallo. Har I lige set det her nu? Det er også dårligt lavet. Vi er færdige med den, de havde lavet inden en færge, der ikke dur. Altså, det hænger, så må man sgu da lave det der. Yeah, that is striped. That's nice. That's a good one. So, captain or the guy that will feed the fish, then he clean fast. Han rådner jo i alle de der fisk. Hvor er de tæt på ham? Det kommer de også til at være på jer, Victor.
Han kan jo Mikkel, Marie, tager noget billede. Han giver dem mad. Nå, I var der mange. Nå ja, Marie. Nøj. Så det er zebrafish, ja? Er du sindssyg, mand? Zebrafish. Zebrafisk. Zebrafisk, Victor. Så er man rigtig på safari, hva'? Det er vores båd, der kommer op. Nej. Hvad med muskler? Hvem er det? Er det Michael? Det er Michael. Nej, Michael, nu må du sgu da styre dig. Det er da sjovt, sødskat. Det er stærkt. Det er lidt pisse. De er ude to go with that. Nej, jeg tager Hvad så? Ja. Ja, det er det tema. Så lidt med havvand, det er en lige beslutning. Det er nemlig, jeg sidder og tænker, det er det stof, som jeg sagde lige. Og så lige på det, kommer hjem. Vi skal gøre det. Ja, vi
Hej. Okay. Kom så, lad os se, hvad det er. Hvorfor vil en white cap hjælpe det? Undskyld. Vil en white cap